det været en god dag i dag? Det har det. Okay. Jeg begynder at blive bedre nu, hvad du kan se. Hvornår var I her i går? Hvad? Var I her i går? Ja. Så hvornår vågnede man i dag? Hvad siger du? Banker noget. Nej, der er ikke så meget ved det, men. Var I inde og høre den koncert, der lige har været med Oldheimers? Det var god. Hvad synes I om den? Rigtig god. Okay. Der er usolgt for billetterne, så det vil sige, at der er 800 billetter, der er solgt. Vi har vel tjekket 650 mennesker ind, og stemningen er jo, som du kan høre, fuldstændig fantastisk. Folk er så glade og så positive. Så kunne jeg godt forestille mig, at teltet har nogenlunde samme størrelse. Det er verdensklasse. Hvor mange øl er der drukket i dag? Har I talt på det? Ja, jeg har ikke talt på det. Jeg tror, det er nummer 1. Jo, man kan se, det er passivt. Jeg kan se, at jeg står Smoky Mountain Bar, som siger whisky. Jeg skal sige noget nu.